navn er Tobias Wang, og jeg er professor i det fag, der hedder sofysiologi her på Aarhus Universitet. Tirsdag den 26. april, som er forskningsdøgn om eftermiddagen, der vil jeg dissekere en krokodille nogenlunde på den her størrelse. Jeg vil vise organerne, fortælle om, hvad de gør for krokodillen, altså deres funktion, og så vil jeg fortælle om, hvordan dissektion af mennesker bidrog til det der at grundlægge medicin i dag, og det, der hedder anatomi. Så, og så bliver du nødt til at løfte i halen der. Ja. Vi glæder os til at se jer til forskningsdøgnet på Aarhus Universitet. Der er rigtig mange, rigtig gode arrangementer. Så velmødt.